Vi har fået til opgave at finde formlen, forskriften for en lineær linje, som er f af x er lig med ax plus b. Herover har vi lavet et koordinatsystem, sat 2 punkter ind, som henholdsvis er en halv, 2 og 1,4. Og her kan vi så skrive op, at x1 er lig med en halv, og x2 er lig med 1, y1 er lig med 2, og y2 er med 4. Yes. Og så har vi så sådan en formel, så for at vi kan finde a, som er det vi skal gøre nu, som hedder y2 minus y1 divideret med x2 minus x1. Og vi har fået tallene herover, så det er ikke så svært, den tæller vi bare ind. Og y2 det er lige med 4 minus y1, som er lige med 2, divideret med x2 minus x2 det er 1 minus x1, som er en halv, 0,5. Så regner vi så ud. 4 minus 2 det er lige med 2, og 1 minus en halv det er lige med og 2 divideret med en halv, det er lige med 4. Så ud på det kan vi konkludere, at a er lige med 4. Yes. Den skal holde. Så går vi herhen, hvor vi har en formel, der hedder y1 er lige med a x1 plus b. Så sætter vi så tallene ind i formlen, hvor y1 er 2, a er lige med 0,5, A er lig med 4. Undskyld. A er lig med 4. A er lige med 4, det er også rigtigt. Undskyld. Pernille. Godt. 2 og 4. Ja. Y1 er 2. A er 4. A er 4. X1 er 0,5. Og på B. Før vi skal få B hen og være alene, som står lige med, så vi 4 gange 0,5 minus med 2, som vi gør på begge sider og lighedstegner. 4 gange 0,5 er 2, så vil det hedde B er lige med 2 minus 2, som er 0. 0, eller A heroppe, er hældningstallet, så går vi ned. Det er hældningen. Og B er skæring med y-aksen. Vi fandt ud af, at B var 0 herhen. Vi går hen og tjekke på vores koordinatsystem om skæring med y-aksen, og det var heldigvis 0,0. Så vores forskrift passer. Vores forskrift hedder så f af x er lig med 4x plus 0, og da 0 er lige meget, så er vores forskrift bare f af x er lige med 4x.